Jeg hedder Jakob Eis, og jeg er partner og kreativ direktør i Mediegruppen. Medlemskabet af Gracom har givet Mediegruppen en sikker grund under vores forretning. Det har sikret os de rigtige rammer for aftaler og ansættelseskontrakter og de rammer, vi har sammen med vores medarbejdere. Samarbejdet med Gracom har været med til at give os et netværk. Nogle at tale med, og nogle at ringe til, og nogle at mødes med, så at vores verden den blev større end den lille verden, vi var i alene. Gracom er gået foran i forhold til ambitioner for CSR, miljø og gode standarder. Vi taler også sammen med Gracom, når vi skal udvikle vores forretning. Det kan handle om nye markeder, det kan handle om udbud og måden at skaffe nye kunder på. Hvor vi bliver i tvivl omkring juridiske rettigheder, det kan være omkring lovgivning, mærkevarer og hvad vi egentlig må. Og der er vi i tæt dialog med Gracoms jurister, og på den måde får vi noget rigtig god sparring og nogen at snakke med, sådan at vi ikke kommer ud på tynd is i forhold til det, vi rent faktisk må i markedet. Jeg hedder Jens Erik. Jeg har et lille firma her, der hedder Highway Studio, som har specialiseret sig i at lave reklamefoto. Når jeg anbefaler andre fotografer at søge medlemskab i Gracom, så er det absolut primært på grund af de netværksmuligheder, der ligger. Man kommer sammen med en masse andre mennesker, som arbejder i hele kommunikationsbranchen. Det er både trykkerier, det er reklamebureauer, det er tegnestuer og alle mulige grafiske virksomheder, og selvfølgelig også nogen, der arbejder med andet end trykt materiale. Det helt snævert faglige, der har vi stadigvæk selvfølgelig meget udbytte af at være medlem af vores egen faglige forening, Dansk Fotografisk Forening, DFF, som selvfølgelig nu er blevet foreningsmedlem i Gracom, og det giver altså nogle fantastiske muligheder for at få lavet arrangementer, hvor vi bidrager til hinandens udvikling i hele fællesskabet. Jeg repræsenterer en virksomhed, der hedder Reklametryk Herning. Vi har til huse lidt uden for Herning ved Sunds. Og mit navn er Richard Lodal. Jeg er direktør og har startet virksomheden i 1987 i en lille kælder i Herning. Og vi har været medlem af Gracom siden firmaet startede. Og Gracom bruger vi i dag til juridiske spørgsmål, både til personale ansættelse og personale afskedigelse, og hvis der er andre juridiske spørgsmål omkring en tvist på en opgave, eller hvad det nu kan være. Og vi har ladet Gracom styre alle vores miljøcertificeringer som FSC og Svanemærket og Klimakalk og CSR. Og det gør de med vores fulde tilfredshed. Vi slipper for en masse bøvl og energi. Så det har vi outsourcet det hele til dem. Og vi har kun gode ting at sige om Gracom. Det er dygtige og kompetente medarbejdere, og der er en hurtig responstid. Jeg hedder Mette og er administrerende direktør i MG Install Solutions. Har fået papir og papir med ind fra modermælken. Vi har valgt at være medlem af Gracom, fordi det giver os en række fordele og helt simpelt gør vores hverdag meget, meget lettere. Vi har også flere gange benyttet de uddannelsestilbud, der ligger. Vi har blandt andet haft 3 på deres meget gode lederuddannelse og haft rigtig god fornøjelse af det. Det ligger lidt i vores gener, kan man sige, på en eller anden måde, når vi skal starte nye projekter op i virksomheden, og hele tiden lige tænke Gracom ind, var det noget, de måske kunne have en indgangsvinkel til, og så prøve at ligesom undersøge mulighederne hos dem. Er det noget, de har noget kendskab til, eller er det noget, de kan hjælpe os videre med på en eller anden måde? På helt overordnet plan er Gracom også med til at give virksomheden inspiration, og specielt også mig selv. Både via de magasiner, der bliver udgivet,
som giver nye vinkler på tingene og har nogle gode virksomhedsportrætter. Så er der Gracom-dagen, som vi også altid gerne deltager i, som giver et frisk pust i hverdagen og en ny vinkel på tingene.